Hej igen. Håber I også har haft en god pause. Jeg fik lige lavet lidt kaffe, så nu går vi i gang med det næste, den film nummer 3, og den omhandler polære og upolære grupper. Og læg mærke til, at jeg siger grupper, så nu kigger vi altså på en gruppe af atomer. Her har jeg et stof, og det hedder metanol, og jeg forlanger ikke, at I skal vide, at det hedder metanol, for det ligger i navngivning af organiske stoffer, som vi først kommer til, når vi går i gang med forløbet omkring energi. Men det hedder altså metanol. Og jeg kan se, at det kan jeg fuldstændig opløse i vand, så det er blandbar med vand. Jeg kan se her, at jeg har nogle bindinger, carbon og hydrogen. Hydrogen har 2,1 og carbon har 2,5, så forskellen i den binding her er 0,4. Det er den også i den her binding og i den binding. Så den gruppe af de her atomer er en upolær gruppe. Herover har jeg så en binding mellem oxygen og carbon er 2,5 og oxygen 3,5. Så bindingen her må være polær i den retning. Det vil sige, at elektronerne er trukket over imod oxygen, og derfor bliver den jo polær. Det samme gælder også i den binding, jeg har her, som godt nok ikke er vist, men der ligger jo en kovalent binding, og der er oxygen og hydrogen en forskel på 1,4, så derfor er oxygens også trukket over i retning imod oxygen. De elektroner, som hydrogen og oxygen deler, de vil mest af tiden være ved oxygen. Forholdet imellem dem her, jamen jeg har en af dem, og jeg har en af dem. Og når jeg har en til en, så er den fuldstændig blandbar med vand. Jeg tilføjer et ekstra carbon, en ekstra gruppe, og jeg kan se, at den er stadigvæk fuldstændig blandbar med vand, så hvis jeg blander den her ned i noget vand, så vil jeg ikke have sådan en todelt fase, ligesom vi så med benzin og vand. Jeg kan have 2 upolære grupper, og jeg har stadigvæk min polære gruppe, så forholdet er 1 polær og 2 upolære. Det vil sige, at virkningen af den her overstiger virkningen af den her. For dem her vil jo ikke opløses i vand, men den her vil gerne opløses i vand. Og det er altså den, der bestemmer endnu. Her har jeg 3 carbonatomer. Det vil sige, at jeg har jo, og den er stadigvæk opløselig i vand, og den hedder så propanol. 1, 2 og 3 upolære grupper. 1 gruppe, 2 og 3 grupper. Jeg har en gruppe, som er polær, og forholdet er 1 til 3. Så kan den stadigvæk opløses i vand. Så den her dominerer over 3 upolære. Nu har jeg 4 upolære. Og hvis jeg går herover og kigger, så kan jeg se, så kan jeg begynde det at blive lidt svært. Jeg kan ikke opløse dem fuldstændig. Jeg kan kun opløse 7,4 gram. Det vil sige, hvis jeg nu tilsætter 10 gram, så vil det være en todelt fase af de resterende gram, som ikke kan opløses. Jeg har 1, 2, 3 og 4 og 1 polær. Så forholdet mellem upolær og polær er 1 til 4. Og nu begynder dem her altså ligesom at melde sig lidt på banen og sige, er jeg nu sikker på, at jeg vil opløses i vand? Hvis jeg tager et carbon mere, altså 5 carboner, så kan jeg se, så begynder det virkelig at blive svært. Så kan jeg næsten ikke opløse noget. Det vil sige, hvis jeg har tilsat 10 gram, jamen så vil de 7,3 gram ikke kunne opløses i vand, så der vil være en fasedeling. Men de 2,7 gram, de kan, men det er jo heller ikke ret meget. Jeg kan se, at jeg har 1, 2, 3, 4, 5 upolære, og jeg har 1 polær. Og jeg kan næsten ikke opløse noget. Her har jeg lige en oversigt. Jeg kan se, her har jeg 1 upolær og 1 polær. 2 upolære, 3 upolære, 4 upolære og 5 upolære.
Her kan jeg næsten ikke opløse noget i vand, og her begynder det at blive svært. Så der må være noget i forholdet mellem den polære og den upolære, der afgør opløseligheden af stoffet i vand. Det er sådan, at virkningen af en polær gruppe, den ophæves af 4 upolære grupper. Så hvis jeg har en polær gruppe, og jeg har 4 upolære, så bliver det ret svært at opløse det i vand, fordi vand er jo så polært et stof. Hvis jeg nu kigger på polær og polar, der har vi også et andet ord for. Vi har nemlig hydrofile og hydrofobe. Hydrofile, det er jo noget, man godt kan lide. Og hydro, det er noget med vand. Så hvis man er hydrofil, så kan man godt lide vand. Hvis jeg nu derimod er fob, så er det noget, det bryder man sig simpelthen ikke om. Og hvis det er hydrofob, så bryder man sig simpelthen ikke om vand. Så en hydrofil gruppe er altså en gruppe af atomer, som elsker vand. Det vil sige, at gruppen er en polær gruppe. Jeg har et der er en hydrofil gruppe. Jeg har også en hydrofobe gruppe. Hvis jeg har en hydrofob gruppe, så hader den vand. Det vil sige, at den afskyr vand. Jeg har et eksempel der, og jeg har jo også de andre her. De er jo også hydrofobe grupper. Så i det her tilfælde har jeg 4 hydrofobe og 1 hydrofil. Jeg har 4 grupper, der hader vand, og jeg har 1 gruppe, der elsker vand. Kan det her stof egentlig opløses i vand? Ja, vi skal måske først lige kigge på, hvad er det for noget, det her en masse streger, der er her. Ja, også noget, vi kommer til at snakke om, når vi skal have kigget på organisk kemi, for det her er noget, vi kalder for en zigzag-formel. Det kan jeg jo godt se, det er zigzag. Det, der står lige der, det betyder, at der er et carbonatom med tilhørende hydrogen. Og hvor mange hydrogen har det carbon plads til? Jamen, carbon kan jo lave 4 kovalente bindinger, og den har allerede brugt 1 kovalent binding til det der carbon. Og den har brugt en binding til det der carbon. Og den har brugt en binding til et eller andet herover. Så det vil sige, at det carbon her har plads til 1 hydrogen. Så har den 4 bindinger. Og når nu det er carbon lige i spidsen der, så er der jo nok også et carbon hernede. Og hvor mange hydrogen har det carbon så plads til? Jamen den har jo 1 binding derop og 1 binding derover. Så det vil sige, så må det carbon have plads til 2 hydrogener. Det carbon her har lavet 1, 2, 3, det vil sige 1 carbon og 1 hydrogen. Her har jeg også et carbon, der er 1, 2 bindinger, det vil sige, så må den have plads til 2 hydrogen. Så skal jeg have kigget på, om det kan opløses i vand. Jamen, så går jeg ind og kigger på de hydrofobe grupper. Hvor mange hydrofobe grupper har jeg? Den der hydrofob, den har jeg ikke sådan lige helt kigget på endnu, men den der er også hydrofob. Så kigger jeg på, hvad har jeg hydrofile grupper? Jamen, her har jeg en skæv fordeling af de 2 elektroner og i de 2 elektroner. Så den må være hydrofil, den gruppe der. Jeg har 1 hydrofil, og jeg har 5. Fordi at den binding her mellem carbon og klor, den er også upolær. Den ligger lige på grænsen, men vi tæller den med til det upolære. Så jeg har altså 1 til 5, og det vil sige, så er det de hydrofobe grupper, der dominerer, fordi det er over 4 i forhold til 1 hydrofil. Så stoffet kan ikke opløses i vand. 1 hydrofil ophæves af 4 hydrofobgrupper. Her er så opgaven, som I kan begynde at løse nu, inden I så ser den næste film. Opgaven ligger inde i Teams under befolkning, kemi og opgaver. Jeg har lavet en afleveringsmappe til jer, som lukker den 22. december, så nu har I lige lidt tid til at
få opgaven lavet og få den afleveret. Vi ses til næste film.